For noget at spise. Nina og Felix gik herover til far. Ej, var ikke gode. Ej, der var et næsehorn. Og se, det fandt du, Stella. Nå. Der var elefanten. Der er krokodilen. Ja, se. Siger han. Det er krokodilen. Stella. Og se, elefanten. Giraffe der, Stella, der. Ja, vi kigger den anden vej. Nu kommer krokodilen. Ah, lige en spændende tur her. Og der er den lyserøde bil. Det var den, vi kørte i før. Far, piger. Det her, det er ballongyngen. Så sættes I dernede, og hun vinker til kameraet. Hej! Der var mor. Det her, det er bakken, det er ballongen 2022. Ungerne er begejstrede. Det var da dejligt gode. Nej, kom med den, kom med min. Tak skal du have, skat. Jeg er så vidt med dig. Selle, det var sødt af dig. Så skal du have Mariehønen. Nu bliver det sindssygt. Sidder håret lidt anderledes, fordi det er lige været regnvand. Der er i hvert fald stadig gøl. Er det fedt? Er det sjovt, Luna? Det er jo heldigvis utroligt billigt også, det her is. Hold kæft, det bliver dyrt. Ved du, om I har servietter og sådan noget? Der kommer servietter, hun er på vej. Nu laver hun kaffe til dig. Ja, så fik vi en lille is. Børnene fik slikkepinde. Og vi hygger. Budgettet vil op i denne her. Så har vi tøserne op i double shot. Og lige nu passer Christian både Felix og Stella. Jeg håber, han klarer det. Har du Stella? Stella? Hvor er det? Hvor er Christian til? Hvor er Stella? Har du det? Jeg har ikke Stella. Se, nu kører mor op nu, Nas. Kig nu på mor. Der er højt op der. Det ser godt ud, Christian. Du kan godt passe op. Nå, det kører også hurtigt op, eller hvad? Luna, se nu, mor kører op hurtigt. Yeah.
Det kunne sælge ikke så godt. Får de ikke flere spørgsmål? Det var det. Det er i hvert fald godt, at lille mand, han sover i telt, og ikke et lille hus. Han kommer til at være vågen hele natten. Spøgelseshuset med lille dreng, du er sindssygt. Hej, Luda! Men ved I hvad, jeg ved jo ikke, hvad I hedder, så jeg gør lige noget helt andet. Jeg går lige og kommer lige ud igen, så siger jeg, hej alle sammen, jeg hedder Klaver. Så spørger jeg, hvad hedder du? Du optager. Jeg er en lille model, og min lille kone. Så er det jer. Nej, skal de store brødre op sammen med de små piger. Det er også godt. Ja, så er vi i gang her i forlystelsen. Pigerne er oppe i Paris og julet, mor. Og Selle. Kalle? Ja, hvor er Markus og Kalle? Vi skal ikke læne os ud igennem døren. Der var de! Så kommer de hele vejen rundt der. Luna er med. Stella og Kalle. Nej, hvor er de gode. Kommer de rundt der. Ah, så stopper turen. Og der har vi Felix. Vi lader Markus køre hjem herfra. Det er også det lige. Så kører Markus, så kan Michael og mig os. Så er de små unger i gang. Vi håber det også bliver noget af det sidste. De kommer der forbi her lige om et øjeblik. Se, der er de. Og nu sådan der. Så nu da. Hvad gør du med Michael? Så skal den have max. Kan du se, de kører hurtigt, drenge? Det er ikke altid nemt at være fotograf. Hvad er det, hun gør, hende mor? Hvad med lige at lære børnene noget ordentligt karusel? Det er sættet. Og det er i hvert fald første sæt. Kom så, er det nogle motoriske? Det er en tradition. Og Michael har spudt. Så tænder vi Michael igen. Der kommer Michael på langt nu.
Men Michael, der er fandme varmt herinde, og vi har den for os selv. Hold da. 5 dB bare. Åh, det er fint.